mand. Kom nu. Hvad? Yes. Yeah! Yes! Halløj og velkommen, mig og Bertram. Vi er simpelthen i Spanien, hvor at vi er ved en lækker pool og hygger. Hvad? Der er du, Bærmand. Er vi her? Yes, vi er her. Og mig og Bertram, vi skal simpelthen lave en brother tag i dag, hvor vi skal... Yes. Fryser du? Faktisk er poolen lidt varmere end luften. Kom ned hver. Jeg har været her næsten halv time. Og vi skal simpelthen lave en brother tag i dag, hvor vi skal lære min brormand at kende. Jeg Bær. Kendt som? Bær. Du kan også sige, hvad det hedder i virkeligheden, Bær. Hvad hedder du? Bær. Tram. Bare Bær. B-E-R. Er det ikke rigtigt, Bær? Der er mange, der bare skriver B-E-R. Det er forkert. Det er forkert. Det er ondt. Oh. Kom herover, Bær. Okay, vi har simpelthen første spørgsmål til mig og Bertram. Har I et godt forhold til hinanden? Hvad siger du, Bær? Nej. Hvad? Du skal lade mig være, Bær. Du skal lade mig være. Ej, ikke op i kameraet, slap af. Slap af, Bær. Ja. Og mig og Bertram, vi har et rigtig godt forhold til hinanden. Vi er brødre. Hvor gammel er du, Bær? Jeg er 15. Bær, han er 15. Jeg bliver 16 her til marts. Hvornår, Bær? Hvornår? Marts. Jamen, hvilken dato? Det er lige meget. Jamen, så kan folk skrive til lykke og sende dig fødselsdagsgaver. Og... I må godt sende mig nogle gaver. Det er den 28. 28. marts. Ja! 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 Slap af, Bær. Så er der en, der spørger, om Bertram har en kæreste. Hej. Ej. Har du en kæreste, Bær? Det har jeg ikke. Så Bær, han er ledig derude? Jeg er ikke ledig. Du vil ikke have nogen kæreste derude? Bær, han har ikke lyst til at have en kæreste. Okay, så... Nej, det klipper vi også for. Okay, Bær vil gerne have en kæreste. Så er der simpelthen en, der skriver her, at vi skal lægge arm. Altså her? Ja, ja, kom. Det kan man. Jo, vi kan. Og klar, yes. Du udlægger det hele. Hvorfor? Så kom. Okay. 3, 2, 1, nu. Nej, hælder op og slap lige af. Kom nu. Jamen, kan vi ikke... Ja, kom. Er du klar, Bær? 2, 1. Hold nu kæft, Bær. Kom nu. Ikke hold det over. Kræftedeme ikke mere. Må du ikke? Det er snød, fuck over. Jeg gider ikke mere, Bær. Nej, den er ikke ned. Den er ikke ned. Ja! Yes! Snød. Ja! Yeah! Snød. Jeg gider ikke. Jeg gider ikke være med mere. Wow! Albert, han er fucking sag. Han snød fucking meget. Så er vi der. Ja. Okay, er der flere spørgsmål? Ja. Og som sagt, lige nu der er vi i Spanien, hvor at vi simpelthen er et hus, vi har lejet, og vi hygger. Ja. Albert, hvad fik dig til at starte på YouTube? Og så kommer han til Bertram. Hvordan er det at have en bror, der er kendt? Hvordan er det, Bær? Du er jo ikke rigtig kendt. Nej. Jeg ved heller ikke, hvorfor hun skriver kendt, men altså... For mig er du ikke kendt, jo. Den er en lalglad dreng. Og hvad siger du, Bær? Er det irriterende? Ja. Er det irriterende? Hvad er irriterende ved det? Så der er folk på gaden, og nu på ferie, så er der billeder, og... Det er lidt irriterende. Ja. Og Bær, han gider faktisk ikke at tage billeder, han hader det. Der er også tit folk, der tager billeder af mig i toget. Ja. Og det er Bær. I skal lade være med at tage billeder af Bær som i toget, fordi... Nix. Ja. Men ellers, du kan godt lide at få taget billeder ellers, ikke Bær? Eller hvad? Og det er 50-50. Og så spurgte de, hvad fik dig til at starte på YouTube? Bær, du kan lige svømme lidt, så svarer jeg lige på den her. Så giver Bær en ny gas. Og det der fik mig til... Du skal lige være stille, når jeg svarer på det, Bær. Det, der fik mig til at starte på YouTube, det var, at mig og Anton... Bær, kan du være stille? Undskyld. Det var, at mig og Anton, vi startede på YouTube. Men nu har jeg også den her kanal for mig selv. Og jeg håber, I følger med og subscribe og abonnere. Kom tilbage, Bær. Jeg tager lige en runde med Bær. Hvad fanden, Bær? Altså, har du lyserødt håndklæde, eller hvad? Det skal sgu da være rødt. Lyserødt. Og du har også lyserødt badebukser. Kan I se? Det er sgu lyserødt. De er sgu da ikke lyserødt. Ej, de er sådan et laksefarvet. Lakserytteren. Shout out. Så er der simpelthen en, der skriver her. Beskriv hinanden med tre ord. Okay, jeg har den. Bær starter. Lalleglad. Arrogant. Og egoistisk. Det var de tre ord, der havde mig, eller hvad? Ej, nej, er det ikke blevet bedre? Du får lige fire ord, Bær. Det får du lov til. Fire ord. Hvad er det fire? Sidste. Hvad er det? Grim. Ja, det var de fire ord, man. Bær, han er lille, han er arrogant. Du skal ikke bruge mine ord. Okay, jeg bruger noget. Han er selvglad, og så er han, glad for piger. Nu tænker jeg sikkert, at vejret er mega, mega godt. Det er nogenlunde, så vandet er faktisk en smule koldt. Altså, det er ikke fordi, vi bare står og syder soler bare. Det er sgu også koldt, mand. Vi står og fryser lidt. Hvem har de bedste dance skills? Bær? Der er kun én måde. Den har vi lavet for. Der er kun én måde, vi kan finde ud af det her. Folk i kommentaren skal bedømme, hvem der er bedst til at danse os. Skal jeg starte? Du starter. Så skriv i kommentaren, hvem der er bedst. Bær, du skal ikke ødelægge den, Bær. Flyt dig. Prøv at lave dansen, Bær. Danser du? Ja. Var det en dans, det der? Ja, det var sgu da en dans.
får du en grim. Var det god dans, Bær? Lort. Nu er det dig, der skal danse. Kom så, Bær. Det er den værste dans, jeg nu sidder til. Hold kæft, mand. Jeg kunne blive ved hele dagen. Det var sgu godt, det der. Hvad? Det var lort. Det synes jeg da ikke, du skal bedømme det der. Okay, gør det i kommentaren. Bedøm, hvem der er bedst i kommentaren. Så lige varme i gang i det. Til Bertram, er det irriterende, at have en bror, der er YouTuber? Filmer. Er det irriterende? Filmer hele tiden. Er det da fedt, jeg filmer hele tiden, er det ikke? Mor og far synes også, det er pisse irriterende. Vi har faktisk snakket om. Hvad er sådan? Nu du er 18, så synes jeg bare, du skal flytte ud af huset snart. Sådan. Skal jeg flytte ud af huset, Bær? Det kan du da ikke bestemme. Jamen, det er mig, mor og også. Hvad er det, du laver, Bær? Han står og fryser. Hej Albert, hvem af jer kan drikke et glas vand hurtigst? Uha! Og det er det, vi har glas vand. Okay, Bær, tror du, du kan? Er du klar? Er du sikker? Jeg tager den. Er du sikker? Skal vi er du sikker? Skal vi vide? Kom, vi ved, hvem der hurtigst. Det var mig. Yes. Klar? 3, 2... Du er ikke taget der for hanen. Har du taget der for hanen? Ja. Hvad? Det var jo sgu da i Spanien for det. Det er sgu da en idiot. Ja. Du skulle ikke drikke vand for hanen i Spanien. Spanien. Ej, hvad er det? Jeg drikker vand. Jeg drikker vand. Nå. Det smagte sgu lige. Det smagte sgu da underligt. Så er der en, der hedder Andrea her, der spørger, hvad vi laver, når vi er sammen. Vi har jo gerne en film. Ja, så ser vi også film. Tit nogle gange, når mig og Bertram vi er hjemme, så kommer jeg ind og sover hos Bertram. Stangtennis. Stangtennis, det er vi gode til. Og så svømmer vi også. Det kan komme. Bær, jeg synes faktisk, at vi lige skal tage en runde, hvor vi svømmer. Nej. Ved du ikke det, eller hvad? Jeg synes ikke, vi skal. Jo. Og ser hvem der svømmer først derover tilbage. Og den, der vinder... Ja. Han vinder bare. Okay, er du klar til det, Bær? 3, 2, 1, nu! Yes! Det var mig. What? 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 Det var sgu da mig. Hvad? Det var sgu da mig. Okay. Hvad er jeres yndlingsferie, I har været på sammen? Hvad siger du, Bær? Hvad er din yndlingsferie? Hvad siger du? De har altid været dårlige. Især fordi du var med. Dengang, før du var YouTube, det kunne jeg godt lide. Hvorfor? Der er ikke alle de med billeder og det der. Det dengang tog man kun billeder af dig, fordi du var grim. Hvad er det, du siger, Bær? Nej, Bær, jeg har telefon, jo! Yndlingsferie, jeg har været på sammen med Bertram, det har været jeg ved det heller ikke. Der har været så mange gode ferier. Prøv lige, hvad siger du, mor? Kreta. Mor, hun siger, at Kreta var den bedste. Bær, hvad er det, du laver, mand? Bertram, vil du lave en YouTube-kanal? Bær, vil du lave en YouTube-kanal? Nej. Hvad siger du? Jeg var faktisk vildt. Eller, jeg ved ikke. Det vil jeg faktisk vildt gerne. Vil du det? Ja. Vil jeg rigtig gerne lave kollaps med Rasmus Brohøj. Hvorfor vil du det? Fordi Rasmus Brohøj er vildt sej. Er det også fordi, vi er mig og Brohøj, vi har noget til fælles? Brohøj! Gør meget stribet tøj og sådan. Okay. Hvad her vil gerne være ligesom Brohøj? Men så skriv ned i kommentaren, hvis I gerne vil have, at Bertram laver en YouTube-kanal. Jeg elsker Brohøj. Hvad har du kæft med Brohøj? Ej, Bertram, ikke. Brohøj. Hvad? Hvem scorer flest damer? Det gør jeg. Ja. Ja, det er det, jeg siger, mand. Det er ham her, der scorer flest damer, mand. Bær, han scorer kun yngre. Jeg gider ikke med. Gider ikke være med? Bær, du skal lige være med, Bær. Bær, nej! Hvem har det pæneste værelse af jer to? Altså, mig. Det vil jeg nok sige, at Bertram har. Det vil jeg også sige. Fordi nogle måneder siden, der overtog Bertram mit værelse. Ja, han stjal mit værelse, som mor siger. Bær, han stjal mit værelse. Selvfølgelig. Du er det hjemme, ikke? Bær, du er det hjemme, mand. Du er altid hos Rasmus Brohøj og Armin og det der. Altså, så er du ude i det der mansion, du var for fanden i Jylland, for fanden. Og så er det Randers, ikke? Lorte Randers. Ja, fuck Randers, mand. Lorte Randers. Ja, det der, det er racistisk. Ja, okay, ikke helt. Ah, ja, jeg kan faktisk godt lide Randers. Er Bertram blevet konfirmeret? Yes, Bær, han blev konfirmeret her til... Hvad var det? Hvornår var det, du blev konfirmeret? April. Anson var med, og Rasmus Brohøj, han skulle faktisk også være med. Ja, Rasmus, han skulle måske... Han skulle optrådt, men vi havde ikke penge nok til at betale ham. Rasmus Brohøj, dyr. Han var lidt dyr. Der er solen. Solen kommer frem, Bær. Så er der helikopter, mand. Der er simpelthen en, der spørger her, om Bertram han kan prank call Morten Mønster. Ja. Du laver en eller anden. Lav noget grineren, Bær. Hej. I morgen. Nej, du snakker med Bertram. Bertram? Det er jo ja. Far, vi filmer lige, vær lige stille, far. Vi optager lige. Men Morten, de har overvejet, om vi ikke skulle lave et collab snart. Det synes jeg. Det er fordi Bær, han starter måske sin egen kanal, Morten. Nej, altså.
Og du er hans yndlings YouTuber udover Rasmus Brohave. Først kommer Rasmus Brohave, og så kommer du. Ja. Er det okay, Morten? Så lader han på, ikke bare? Sådan er det, når du bedre kan lide Rasmus Brohave, så lægger han på. Og det var lorte prank call, hva'? Nu kommer der ind her, hvor vi skal beskrive vores drømmepige. Hvor kæft får der lys nu, jeg ved ikke om det bliver dårligt på kameraet. Bersom beskriver min drømmepige, jeg beskriver Bersoms. Kom. Din drømmepige, hun skal være sådan en polkadame. Hun skal have bumser, og hun må gerne skæg. Så min drømmepige, det er en polkadame, der har skæg. Med bumser, ja. Bers drømmepige, det er det er hende der fra Frozen. Ja. Der ved det, det er hende der med lyshår, det er Bærs drømmepige. Så hun hedder Elsa. Elsa? Hvis I fik en ko, hvad skulle den så hedde? Bertha. Min skulle hedde Alberte. Åh, kom her, Bær. Yes. Åh, du kold. Iskold. Far, hvad laver du? Nu er den lidt skæv. Ja, far. Far, kan du lave din vildeste dans bag? Og det er jo far, der har lavet det her til os, så det er mega lækkert. Vi slutter simpelthen video nu, Bær. Hvis den her video, den bliver meget hype og sådan noget, overvej det. Måske laver Bær en YouTube-kanal. Vi har simpelthen haft det alt for lækkert. Der er pool, der er lækkert. Vi skal ned i Spanien om lidt og hygge med nogle hola chicas chicas. Hola hola. Vi håber simpelthen, I har nydt den her brother tag, hvor ja. I har lært Bertram at kende. I har jo set ham før, og I elsker Bertram. Like, hvis I elsker Bertram. Og tusind tak, fordi I så med. Og husk at like, hvis jeg skal lave en YouTube-kanal. Ja. Se. Vi ses. Hey! Wow! Oh, fuck, det er koldt, mand. Mig og Bær, vi går simpelthen også i bad sammen, inden vi går ind i poolen. Yes.